Hvor er Karl egentlig henne? Har I set ham? Hvor fanden bliver jeg af? Hvor fanden er I? Hvor fanden svarede I ikke? Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete, altså. Hej. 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 Hvad fanden lavede du? Jeg var bare lige ude. Jeg kunne fandme ikke finde rundt. Jeg er helt mørkt herude. Skal du have en øl? Jo, det kan man godt gøre. Hallo? Hallo? Hvad fuck? Prøv lige at styre jer. Hvad har I gang i? Ej, nu er det altså nok. Hallo? Kom nu for helvede. Hvad fanden sker der bag? Kom nu for helvede. Hallo? Hvad? Jeg skal bare hjem. Hallo? Hvad sker der? Ej, nu glæder jeg mig hjem. For helvede, hvor er I nederen, mand? Nu skrider jeg altså. Okay, hvad? Hvad? Ej, nu er det altså ikke sjovt længere. Det er altså ikke sjovt, okay. Ej, nu er det altså ikke sjovt længere. Hvor er Karl egentlig henne? Har I set ham?